hvis man gerne vil opleve lidt landlig idyl på Mols, lidt isoleret landlig idyl, jamen, så er sådan en lille by som Strands på nordsiden af Bejtrup ved et fint sted at køre sig en udflugtstur. Det er en bitte landsby, der ligger et par kilometer fra Vistoft og Bejtrup, som også er små hyggelige byer på Mols. Så er der jo det strand til at gøre en rigtig fin badestrand. En af de mindre kendte strande, men rigtig fine strande, er Strands på det sydlige Djursland ud til Bejtrup Vig. En fin, bred sandstrand med godt beskyttet vand og perfekte badeforhold over for Helgenæs ved i den nordlige ende af Bejtrup Vig, altså sydvendt. Herfra ser lidt forbavsende strand, en dejlig bred sandstrand. Men der skal man altså til Strands, som ligger på vej ud til Helgenæs. Det letteste det er nok simpelthen at finde det på et kort, eller slå det op på en GPS, fordi det er ikke sådan, det er ikke helt oplagt, hvordan man kommer ned. Det er nogle småveje. Der ligger et lille sommerhusområde, og jeg tror faktisk udelukkende, det er sommerhusgæsterne hertil, der bor den her strand, men den er mere værd end som så. Det er en dejlig, fin strand. Det eneste, man kan sige, det er, at der er et væld af stranden på Djursland, så derfor kan man jo så vælge så mange andre, ligesom den her. Men det, der kan anbefales, det er, hvis man er gæst her, at få fat i den brochure, der er fra turistbyråerne over strande på Djursland, hvor den her også er anført som en stribe kyst, hvor der er sand. Der er en dykker. Jeg tror, det er en dame, der skal ud og se, om hun kan fange en skrubbe. Det er en fin måde at dykke på med en våddragt og blybælte, og uden flasker, så svømmer man bare. Og svømmer i overfladen og holder øje med, hvad der foregår nede på bunden. Og så når man ser en fisk, så snupper man den, og så tager man den med hjem og steger den. Med flaskedykning kan det godt være et spørgsmål om at udvise lidt mådehold, fordi det kan være meget givetigt. Man kan få kilovis af skrubber. Ja, det afhænger lidt af forholdene. Det er mest mor, der skal ud og dykke. Far, der passer på ungerne her. Jeg talte lige med dykkerens mand, der passer børn, der fortalte, at hustruen fik 6 i går aftes. Altså 6 skrubber, og ikke noget andet. Så hvorfor sætte garn, når man kan lukke hende ud, som han sagde? Så det er vist, som det skal være her i sommerlandet på Djursland. Eller ved Strands. En dejlig, lidt ukendt, i hvert fald for mange ukendt strand.